Næstrup, en noget speciel kamp. Hvordan oplevede du den? Jeg oplevede den på en måde, at et lavpunkt for mig i starten af kampen, hvor jeg bliver ramt på min faglige stolthed, må jeg indrømme. Og jeg håber og forventer, at vi aldrig nogensinde igen i min FCK-tid rammer et så dårligt niveau. Og det har cheftræner og spillere et samlet ansvar for. Om 3 uger, så er det glemt, hvordan vi kom videre i den her kamp. Og jeg tror faktisk positivt, at det er godt, at vi skal møde et hold nu i vores egen vægtklasse, hvis jeg skal være helt ærlig. Men hvad var det, der gik galt i starten? Jamen, jeg synes, vi laver nogle fejl på bolden, både positionelt, strukturelt, og det er det værste for mig, men også nogle tekniske fejl, hvor vi så på samme tid er ekstremt åbne. Målet ryster os, det må vi bare erkende. Og derfra så blev det ikke bedre de næste 20 minutter, og vi kan jo ikke vente på, at vi scorer et mål for så at komme i gang derefter. Men det er et samsurium af mange ting i dag, synes jeg. Men bottom line, det er, at og du kan ikke sammenligne det her med noget, der skete i Vejle, eller noget, der skete i Lyngby, eller noget, der skete mod Nordsjælland sidste år. Det her, det var bare en kvart dag, halv dag på kontoret, som er så som er anti-FCK-sk for mig, og det vil vi ikke se igen. Hvad skulle du have gjort? Hvad er det, du ser, som går helt galt? Altså, jamen, jeg ser det jeg siger, jeg bliver ramt på min faglige stolthed, fordi jeg synes ikke, vi gør ikke det, vi skal med og uden bold. Og en ting er, at man laver nogle tekniske fejl, men jeg tror bare, for at komme til næste spørgsmål, at FC København skal præsentere sig på en meget, meget bedre måde, end det vi gør specielt i starten af kampen i dag. Og længere er den sådan set ikke for mig. Skulle du give noget anderledes til den kamp? Det skulle jeg helt sikkert, fordi når et hold går ud og præsterer sådan der, som vi gjorde i dag, så skal træneren være den første, der kigger på sig selv, og det skal jeg nok gøre. Den udskiftning, du laver, skulle I have startet sådan? Ajuri skulle have startet på banen, men ikke. Han skulle faktisk have startet i stedet for hvad hedder det, for Odi. Kan man sige, altså Odi gør det jo fantastisk. Men det, at Elias kommer ind, det giver os noget dybde i vores offensive spil, med en spiller, som de lige pludselig skal forholde sig til, der kan løbe fra dem. Altså, der kan de ikke bare tænke frem. Og ja, det er jo en klassespiller, vi har fået der, længere end sådan set ikke. Hvorfor skifter du egentlig kun én? Lige der tænker man, ja, du laver nogle flere terrorudskiftninger. Jamen, det er ikke en terrorudskiftning. Det er det der, altså uanset hvor, og vi kan ikke skelne til, om folk er 16, 20, 25 eller 32 i sådan en kamp her. Og den er selvfølgelig hård for William. Jeg vil have Diogo ned for at blive bedre på bolden centralt. Elias ind til venstre. Og jeg synes, at den kombination blev mærkbart bedre med det samme. William kommer til at spille mange store kampe for FC København i fremtiden, og vi skal nok få ham tilbage på ret køl efter kampen i dag. Hvordan tog han det, William Klemmen, selv? Jamen, han er da skuffet og ked af det. Det siger der sig selv. Men han har et job, og vi har et job. Og det er sådan, altså, vi har en strategi med, at vi gerne vil have vores unge spillere skal bidrage til sportslig succes. Det har været en lang optur for William nu, og hvis vi mener noget med den strategi, så skal trænere, holdkammerater, ledelse, men også fans, så skal vi være dygtige nok til at hjælpe en ung knægt tilbage på sporet, og det kommer vi også til at gøre. Men det ender jo godt. Altså, det ender jo godt, men har du svært ved at lægge det andet fra dig? Nej, men jamen, det har jeg, fordi at jeg tager jo alvorligt, når man får et par advarsler. Og det synes jeg, vi gør i dag, og det handler ikke om at komme bagud. Altså, Klaksvik går videre igen. De slår Frans Vardas, de slår Hækken. Savet, de slår Genk ud med 10 mand på banen i over 100 minutter. Så det er ikke. Det handler ikke om at vinde klart på tallene.
Altså, jeg vil hellere vinde 2-0 samlet, men føle, at jeg var i fuldstændig kontrol i den fodboldkamp, der har været her, end at gå videre sammenlagt 8-3. Og det bliver vi lige nødt til at kigge ind af alle sammen og så sige, at det der bliver ramt i dag, det må bare ikke ske. Og det er sådan, det er. Er du tilfreds med kampen efter udskiftningen? Jamen både og. Altså jeg synes stadigvæk, vi laver nogle ting på banen, som, altså, og så er jeg med på, og så bliver kampen, som den er, at der er det jo afgjort, og vi skifter, men jeg vil bare godt have, at vi er strukturelt bedre som hold i dag, med og uden bold. Og det har træneren i særdeleshed et ansvar for, og det har spillerne selvfølgelig også. Så det må vi jo, der må vi jo op os. Thury, ham skifter jo sådan rimelig hurtigt ud igen. Vil du ikke prøve at sætte nummer på det? Jo, men det er fordi, at han skulle have startet inden, men har været træt. Har haft den måde, han kom til København, var ikke helt optimal. Har rejst meget. Det har været svært at dosere ham. Og derfor vil vi gerne give ham et reduceret mængde tid på banen. I dag han var inde at blive testet i morgen, så vi følte, det var bedst at starte med ham ude. Og hvorfor er det ikke helt optimalt, den måde, han er kommet ind på? Kan du prøve at uddybe det? Det vil jeg ikke uddybe. Jeg kan bare sige, at han sidste 8-9 dage, der er han ankommet meget, meget sent til København. Er rejst til Island uden overhovedet at have trænet med holdet, og så kom der en dag, 3 dage efter, hvor han spiller sine første 70 minutter efter at have spillet 45 minutter i Viborg, hvor hans hoved måske til sidst også var et andet sted, så det er bare en knæk, som vi skal passe lidt på for at få fuld valuta for pengene, havde han sagt, resten af efteråret. Man gad godt at have gået ved siden af dig, Elias Shui, på vej ud til omklædningsrummet der ved pausen. Hvad yes. talte de om? Jeg sagde, I'm gonna take you out, og så kiggede han jo på mig og tænkte, hvad fanden... Flusker? Ja, det tror jeg, han tænkte, men han ved det godt, og må ikke vi få ham at se på banen i løbet af den næste uges tid i de forskellige kampe. En positiv historie, det er jo Diogo Gonçalves, som efterhånden er afgørende i alle kampe. Ja. Kan du ikke prøve at sætte nogle ord på det, han går ind og leverer i øjeblikket? Jamen, klassespiller, og jeg synes også, vi ser, at han er, og nu også med, altså han er, jo mere han kan arbejde i de centrale og halvbrede kanaler, jo bedre en spiller er ham, så er han. Så, men det er jo, som jeg siger, selvom der var lidt utålmodighed de første, ikke faktisk om de første 6 uger, så er det en klassespiller, vi har hentet, og vi har været fuldstændig hvad kan man sige, bevidst om, hvad det var, vi fik ind. Og det synes jeg, vi ser, med ikke bare i dag, men sådan over en lang periode nu. Det er en dygtig spiller. Hvem er din kampens spiller? Hvad siger du? Var han kampens spiller? Hvem er din kampens spiller? Nej, det vil jeg ikke sige. Jeg håber, alle mine spillere spiller godt. Men nu er jo også sådan en show. Ja, fedt for Rudi, og hvad hedder det... laver godt indhop på Island, laver godt indhop i Vejle, banker 3 ind i dag, og så lad os se. Altså, det er jo, vi tror på det. Det er måske den bedste afslutter, som jeg nogensinde har trænet med fødderne, hans løb i feltet, og han kan også bruges som en linkstation. Men det er også nu, altså det er også, hvis vi vil have ham til at lykkes, så er det også vigtigt, at altså, vi som klub også altså, formår at... han havde et svært efterår til sidst i FC København med et brændt straffespark og nogle halve chancer hen, hvor han måske skulle afviklet hurtigt. Træerne vokser ikke op i skyerne, fordi man lavede 3 mål mod Breiterblik, men en spiller, vi tror på, og som vi gerne vil have ind, hvad hedder sådan noget, over tid. Og nu, han er stadig kun 18 år, altså hvad har han potentialet til? Jamen, det må vi se. Altså, vi tror på alle vores spillere. Og nu begynder selvfølgelig nogle forberedelser, men bare lige sådan nu og her, hvad er dit indtryk af Sparta Prag og de kampe, der venter der? Rutineret hold med mange, meget få unge spillere. Rigtig mange spillere, der ligger i alderen 24 til 30, plus 30 år. Powerhold, fysisk stærkt hold. Rigtig dygtig på standardsituationer og sådan et rock solid hold, der...
er kyniske i det, de laver. Meget, meget, meget flot mesterskab. De rev hjem med Priske og Lars mod en anden meget kompetent modstander, så det bliver spændende at møde mod dem. Og jeg tror, det bliver rigtig tæt. Priske og Lars Priske, de kender selvfølgelig FC København, men du kender jo også deres måde at træne på. Kan I bruge det sådan noget? Det gør jeg ikke. Lars overtog for mig i Viborg. Priske har jeg kendt i mange, mange år. Vi har sat os ind i Sparta Prag-holdet, og det har vi. Altså, de har jo formentlig fulgt lidt med i dansk fodbold, kvæg de er danske, men altså, der er vi ikke. Altså, vi analyserer jo modstanderen på samme måde som... uanset om det er danske trænere eller udenlandske hold eller hvad det er. Er det 50-50 mod Sparta Prag? Jamen det vil jeg jo sige lige nu, at det er. Altså det er en dygtig modstander, vi skal møde. Så men hvis vi har ambitionen om at spille Champions League, så skal vi jo slå det hold ud, vi møder på vores vej. Og jeg må sige, jeg tror det er rigtig godt for os, at vi møder et hold, der er i vores egen vægtklasse. Hvorfor er det godt? Hvorfor er det ikke bedre at møde et hold, der er dårligere? Fordi jeg tror på, at vi kommer til at være bedre fra start, når vi møder Sparta Prag på hjemmebane, end en bredt blik. Tak. Hej. Ved du, hvem der havde de højeste odds på FCK i sidste måned? Det var igen Unibet.